Show! I dag vil vi gerne vise nogle dejlige tryllekunstnere. Lad os starte med en ting, man kan gøre med en mus. Nu får jeg en mus herhen. Nu vil jeg vise, hvordan en død mus kan leve op igen. Fantastisk. Aldrig har noget været på min lille mus. Nu vil jeg så gerne vise, hvordan en kvinde som hende kan blive til en kanin. Derovre. Simsalabim, bussalabim og bananasplit. Jeg kunne. Hvordan har du det? Nej, nu kan du ikke mere tale. Nej. Nej! Jeg skal jo trylle tilbage. Jeg kan ikke trylle på stress. Undskyld, Mini. Nej, Mini. Værsgo. Hej igen. Nu står vi i heksekøkkenet, og vi skal prøve en ny heksedrik. Vulkandrikken. Vi starter med noget specielt, og du kan vel forklare, hvad det er? Ja, det er som en lidt himalayisk dværgpis. Ja, det er meget sjældent, fordi den kun er i Himalaya, og den må faktisk ikke fragtes med fly og IV ellers. Ja. Det er jo meget hemmeligt. Den er blevet tisset af en himalayansk dværg, der var mega knæven. Ja. Derfor så kan den også godt virke lidt sur, men stadig helt perfekt. Ja. Og så skal vi have en spiseske af sådan noget helt specielt. Det hedder, det er sådan noget specielt jord, som kommer fra Mars. Og det bliver kun fragtet med hekse fra koste. Ja, med hekse på koste. Ja, med hekse på koste. Det er meget heldigt, og hvis man får det på fingrene, så er man død. Så er det ikke fint? Ja. Så. Se, hvordan det allerede bobler. Så skal vi have blod fra en vampyr i. Ja. Det er jo meget sjældent, eftersom de fleste har set Twilight og siger, at vampyrer ikke har blod. Men det er jo også kun en film. Ja. Hvor meget skal der i? Det er lige meget. Okay. Ja, bare på det. Ej. Så. Sådan. Vampyrblod. Ja. Vi kan lige. Så skal der. Jeg skal lige sige, grunden til, at vi gør det i glas, i balje, er fordi, at det her det er yderst farligt, så længe at det er i gang. Ja. Og så skal her. Ja. Og det her, det ligner måske opvaskemiddel. Det er til film, ikke? Jo, det er selvfølgelig. Det ligner måske opvaskemiddel, men i virkeligheden, så er det egyptisk gift forklædt som opvaskemiddel, fordi det er yderst ulovligt. Jeg skal kunne se, hvad jeg hælder i, fordi hvis det kommer for meget i, kan det gå grusomt galt, og der kan komme store eksplosioner. Så dør vi alle sammen. Puh, hvor det stinker. Så. Puh. Og så hælder vi det i. Så. Det stinker af grusomhed. Men det er bare lige noget, man har lyst til. Og så er det eddike. Skal vi have... Eller det er faktisk en speciel eddike. Det er nemlig røvsur eddike. Det er kun de røvsureste mennesker i hele verden, der kan fremstille den her eddike. Og grunden til, at de kalder den røvsur, det er simpelthen fordi, det kommer fra myrer. Myrerne, der maser de sammen i sådan en speciel blok, hvor de kan blive maset sammen, og så saften ud af myrerne kommer på den her måde. Nu skal vi se det færdige resultat. Er I klar? Hvis noget går galt, kan det gå grusomt galt. Pas på, kameramand. Jeg beder dig venligst om at træde et skridt tilbage. Er du klar til at løbe alt, hvad du kan? Ja. Yes. Put det i. Nu sker det.
Nu skal vi starte med en lille trylleformular for at få det her til at virke fuldt ud. Den er meget giftig nu, og hvis man får det på fingrene, bliver det simpelthen ætset op. Og så dør man. Tro mig, det her lille kanin her. Det vil vi helst ikke snakke om. Nej. Simsalabim. Bubamabim. Kom nu. Vær ikke giftig mere. Meget delikat. Meget delikat.